lige have den trukket helt til. Ja. Ja, nu er så vi rigtig, vi kan se topstriden og det hele. Skal vi sige katkongen? Vi starter med, hvem var det? Den står fri. Det gjorde... Hvem var det, der slog? Hvem var efter Pæl? Ja, det var Palle. Det var Palle. Så får vi det nok i bernæs. Og lige nummer. Det går lige ind i salen ved siden af. Alt dem med lige nummer. Jeg kommer nu. Jamen, må du bare derom? Ja, tak. Jeg har sådan en pæn. Hvem har aldrig fået en øl? Jamen, der var også nogle lidt øl. Ja, lidt øl. Vil du have det? Ja, ja. Det kommer. Hvem var det? Jeg ser jo til, at det er en meget. Så kommer jeg med igen. Vi har ikke et problem. Hvor du henter? Der ikke. Det vi smukke. Det er jo sagt. Det var meget nemmere. Det er jo større nok. Hvad betalte jeg? Det var jo ikke. Det er nogle mænd og et klæde på. Det er nok solgt for dem.
Det er kom fuldstændig opstigende for mig.
Det var enormt langt, at jeg har ikke været klar over, at I følte jer så forfordelt. Men jeg garanterer på mændenes vegne, i alt tilfælde skal jeg garantere for, at den øvrige del af min morråd skal tage jer kærlige damerne. Det er 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 61, 62, 62, 63, 63, 64, 64, 65, 66, 66, 67, 67, 68, 68, 69, 70, 70, 71, 71, 72, 72, 73, 73, 74, 74, 75, 75, 76, 76, 77, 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